Så er jeg på Sardinien i Italien og jobber. Og det er altså ret cool at være selvforsynende i sin egen solcreme, og det fungerer rigtig godt. Prøv lige at se, hvor flot her er. Det er virkelig, virkelig smukt. Og det fungerer fantastisk, min solcreme. Og jeg glæder mig sådan til at indtage Italien med min solserie Ilse by Ilse Jacobsen.